Hej alle sammen. Klokken den er 4. Ikke om morgenen, men om aftenen. Eller det er så ikke aften 4, men vi er på vej ned for at købe aftensmad. Jeg har siddet og redigeret hele dagen, og nu prøv lige at passe på, der kommer en bil der, mand. For helvede. Og det var clickbait, vi kunne bruge der, sådan næsten kørt ned. Wow, okay, nå, men vi skal ned og handle nu. Bedste mysli i EU. Det er lige spilkonsollen, jeg har taget med her. Mathias havde den nemlig, så har jeg... Eller han har lånt den, så har jeg lige taget den med nu. Så, jeg vil spille noget Harry Potter. Spis. Verdens mest frøde mysli. Og så ved jeg ikke rigtig, hvad der en af der står på. Der er ikke lige så meget i dag. Og jeg vil hoppe i bad nu. Jeg har siddet og redigeret hele dagen på de videoer, jeg skal bruge til... der skal op på Spørg Kasper, fordi jeg har filmet med Jørgen. Jeg vil stadig ikke sige, hvad det er, fordi jeg så dræber lidt spænding. Jeg må egentlig gerne, tror jeg, men jeg gider ikke. Så det må I vente og se i januar, starten af januar. Men nu vil jeg lige hoppe i bad, fordi jeg stinker nu. Og så tror jeg egentlig bare, jeg vil hoppe i bad. Eller ja, hoppe i bad, så vil jeg hoppe i bad. Jeg vil hoppe i bad, og så vil jeg hoppe i seng bagefter. Så jeg er glad for, at I så med. I morgen skal vi til Kuldhals fødselsdag med Rasmus. Det bliver hygge. Så der må jeg lige se med der. Jeg tror, jeg har fået mit clickbait for i dag. Den clickbait til, jeg skulle have. Jeg er ikke lavet så meget i dag, så det bliver svært lige at... Okay, hvordan gør vi den der spændende? Men det finder vi ud af. Det må jeg se, da jeg redigerer den i morgen tidlig. Men vi ses i morgen. Tak fordi I så med på den her korte vlog. Den er meget kort i dag, tror jeg. Men tak fordi I så med. Jeg har redigeret hele dagen, som sagt. Vi ses i morgen. Hej hej.